Apparatet tændes på venstre side. Herefter sættes dækket op på pinden og sættes fast ved at sætte hætten foran dækket og trykke ned på forreste pedal på apparatet. Der er 2 sensorer på apparatet, der skal aktiveres. Første sensor aktiveres ved at sættes ind på fælgkanten bagpå. Når apparatet biber, er den registreret. Anden sensor aktiveres ved at lukke skjoldet ned. Når den er aktiveret, biber det også, og herefter starter apparatet. Herefter fortæller apparatet, hvor meget der skal på fældet på yderside og inderside. På skærmen kan det nu ses, at der på ydersiden skal 13 gram på, og på indersiden 16 gram. Når du drejer dækket rundt på maskinen, kommer der frem en pil i siden, der viser, hvor klodsen skal placeres. Den skal placeres øverst på fældet. Når du afbalancerer dækket, er det lettest at trykke på den pedal, der er længst væk, der sidder på siden af apparatet. Så løses dækket fast, og det kan ikke dreje rundt. Når du har placeret de 2 klodser på fældet, lukkes skjoldet igen for at tjekke, om afbalanceringen er korrekt. Maskinen fortæller nu, at afbalanceringen er OK på begge sider af fældet. Afbalanceringen er nu færdig.